Tesla har udgivet deres regnskab for 4. kvartal 2022, og investorerne kunne rigtig godt lide det, de så. Aktien den fløj op næsten 11% efter at det her regnskab kom ud. Jeg synes alligevel, der er nogle ting, der er lidt lunkne, som vil i hvert fald gøre mig lidt usikker på fremtiden. Så i den her video skal vi kigge på 5 røde flag, jeg synes, der var ved Teslas regnskab. Lad os bare komme direkte i gang. Tesla, det er et kæmpe firma, som der er mange, der elsker, og der er næsten lige så mange, hvis ikke flere, der hader det. Jeg så videoen forleden fra Daniels Pengetips, hvor han gennemgik Teslas regnskab og var meget begejstret. Daniel har selvfølgelig også en stor del af sin portefølje i Tesla, så selvfølgelig har han en stærk mening om deres regnskab. Jeg synes alligevel, der var 5 ting ved deres regnskab, som jeg synes var lidt nogle røde flag for mig, da jeg læste det igennem, og det er dem, vi skal gennemgå nu her. Tesla, den er fløjet op her i år. I januar har den givet over 40% afkast alene, men hvis man zoomer lidt længere ud, helt tilbage til 6 måneder, jamen så er der faktisk stadigvæk et fald på over 40%. Så hvad fremtiden vil bringe for Tesla, det er der ikke rigtig nogen, der ved. Der er i hvert fald bare rigtig mange, der har en mening om det. Teslas regnskab, i hvert fald deres egen præsentation af det, det kan man finde ind på deres hjemmeside under Investor Relations. Hvis vi åbner det, så kommer vi ind her i 4. kvartal og 2022. Og det første mini-røde flag, som ikke er en del af de 5, det er, at man ikke kan søge i det her. Så det er alt sammen sat ind som et billede, eller hvad man nu vil. Og det tænker jeg umiddelbart er noget, man har gjort lidt med vilje for at gøre det så besværligt som muligt, og komme hurtigt igennem det i hvert fald. Jeg tænker, at hvis man synes, det var bare super fedt, så var det ikke sådan, man havde valgt at gøre det. Men det er en mindre ting. Jeg synes stadig, det er en lille underlig ting at gøre. Den næste ting, det er, hvis man kommer ned her på 4. side, så står der over, hvad de har haft i indkomst. Og så er der den her, som hedder Of Which Regulatory Credits. Den er steget fra 286 millioner til 467 millioner, altså 49% stigning. Det er en slags CO2-kvoter, kan man næsten kalde det, og fordi at Tesla de kun laver elbiler, så får de faktisk dem her gratis. Det de så kan gøre, det er, at de kan sælge dem til andre bilfirmaer, der ikke når de målsætninger, de skal have. De her, de er altså 100% profit. De får dem gratis, og de kan sælge dem til, ja, 467 millioner kroner. Dollars, selvfølgelig. Jeg synes, det er lidt voldsomt at have så mange af ens indkomst bundet op på noget, der på et eller andet tidspunkt i hvert fald forsvinder. For på et eller andet tidspunkt, så har alle andre jo lagt over til en vis procent eldel, så de ikke behøver at købe de her regulatory credits eller CO2-kvoter, som man vil kunne kalde dem herhjemme i hvert fald. Og på nuværende tidspunkt, der har Tesla udestående aktier på 3.146 millioner aktier. Hvis vi dividerer de her 467 millioner ud på dem, så svarer det faktisk til 15 cent. Og eftersom at Tesla kun slog estimates med 8 cent, så er vi allerede her noget, hvor man meget handy lige at kunne få de her ekstra penge ind, når man lige har brug for det, synes jeg i hvert fald. Så hvis man så bort for dem, så havde de faktisk ikke slået forventningerne. Den næste ting, hvis man kommer ned på side 6 under profitabilitet, så har de plus FSD Revenue Recognition of 324 millioner dollars i automotive sales. Det er altså det her, hvad hedder det, FSD-program, de nu engang har, hvor de lige meget handy, og som de også skriver ned i deres, hvad hedder det, fodnote hernede, der ligger faktisk 1 billion dollar i udskudt revenue herfra. Det er meget handy lige at kunne trække i det her tilfælde 324 millioner ind, når man lige har brug for det. Jeg har ingen idé, hvor høj margin er på det her, men lad os sige, at det er 25%, som er det, de har haft generelt i margin, men så er det stadigvæk ca. 2,5 cent per aktie, som man får i mere earnings. Igen, meget handy lige at kunne hive det her frem, når man lige har brug for at få lidt ekstra indkomst, for lige at kunne slå de her forventninger i hvert fald. Jeg synes, det er lidt underligt, for igen, på et tidspunkt, så har man jo ikke mere af den her udskudte revenue, som man vil hive frem. Og så har man jo kun ens core business, eller ens grundforretning, at generere penge ud fra. Lidt underligt, synes jeg i hvert fald. Så er der den næste ting, jeg synes, der er et smule rødt flag. Det er firmaets free cashflow, som vi kan se her i bunden. Det er faldet med 49% til 1.420 millioner dollars fra 3.297 dollars. Modsat earnings, som vi så lige før, der kan man altså gøre en masse smart for lige at booste det op. For eksempel hente noget revenue ind, eller sælge de her regulatory credits, som de har gjort. Free cashflow, det er rigtig svært at manipulere med. Så hvis jeg var investor i Tesla, eller tænker at blive det i hvert fald, så ville jeg i hvert fald tænke ret meget over firmaets
egen evne til at generere kontanter, at den er faldet så drastisk i hvert fald. Det kan selvfølgelig godt være, at det kommer højere op igen, men når man tænker på, at de lige har sat prisen ned, og hvad hedder det, deres profit derfor bliver lavere, jamen så vil det her i hvert fald være et stort rødt flag for mig, og vil være noget, jeg vil være meget, meget, meget påpasselig med. Det næste der. Gross margin, den ligger heroppe i fjerde kvartal på 25,9%. Forventningerne her, det var 28,4%. Der er altså 2,5 procentpoints forskel på det realiserede og det forventede. Det synes jeg er rigtig, rigtig meget. Specielt når man tænker på, at det her regnskab, det faktisk er før alle de prisnedsættelser, som Tesla kom med, det rigtig slog igennem. Så det er de lavere margin, som de nu engang har, på grund af at sætte prisen ned, jamen det er faktisk først næste regnskab, at det vil rigtig kunne ses. Så det synes jeg også er et ret voldsomt fald. Den sidste ting, og der vil jeg gerne give Tesla, det er ikke deres skyld det her, for det er faktisk investorerne, der har forventninger. Det er det screenshot fra det, der hedder Bloomberg Terminal, som er det, de professionelle bruger. Og man kan se, at forventningerne til EPS, altså earnings per share, den er faldet fra ca. 1,24 ned til det her 1,11, som var det, der endte med at blive slået til sidst. Så det er selvfølgelig meget nemt at slå forventningerne, når man hele tiden justerer forventninger ned. Igen, jeg vil gerne give, det er ikke Teslas egen fejl her, det er mere markedet og investorernes, men det er selvfølgelig meget nemt at generere nogle super seje overskrifter med, at Tesla smadrer forventningerne, når man egentlig bare har skruet forventningerne langt ned, fordi så tænker jeg sgu egentlig, at det vil de fleste kunne klare. Det var så fem røde flag, jeg så ved Teslas regnskab. Der er selvfølgelig også masser af positive takter, men det er der så mange andre, der har gennemgået. Altså deres revenue stigende, man må forvente, at volumen bliver øget, nu når der bliver skåret prisen ned osv. Der er masser af positive takter. Jeg har personligt ikke selv nogen penge i Tesla. Jeg er af den mening, at det er et bilfirma, og det er i hvert fald også det, regnskabet siger, så jeg forstår faktisk ikke, hvorfor der er så mange, der er så glade for det. Så jeg er super bange for at brænde nallerne, hvis jeg smider penge ind i det. Så det lader jeg simpelthen være med. Det var rent objektivt nogle ting, jeg i hvert fald ville undre mig over, hvis det var, at jeg skulle til at investere i Tesla. Fordi jeg synes, det er nogle lidt røde flag, at man lige kan hive noget revenue frem, når man har brug for det, og ja, at man egentlig har nogle margin, som kommer til at blive presset meget fremadrettet. Og så kigger jeg oftest selv på free cash flow, fordi et firmas evne til at generere penge, jamen det er jo ligesom det, der kommer til at bære fremadrettet. Så det er også noget, som jeg er meget, meget, meget interesseret i at kigge på. Og der synes jeg også, at Tesla de fejler, i hvert fald i det her regnskab. Det kan være, at det bliver bedre efterfølgende. Det ved vi faktisk ikke. Det er jo kun tiden, der vil vise det. Mange tak, fordi du kiggede med. Og hvis du kom så langt her og ikke abonnerer på kanalen, så gør gerne det. Det hjælper mig sindssygt meget. Og like gerne kanalen, del den med en ven eller veninde, hvis du er interesseret i det. Og så håber jeg bare, at vi ses i næste video. Smid gerne en kommentar, hvad dine tanker er om Teslas regnskab. Jeg synes, det er mega fedt at få en debat op at køre omkring det. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses igen.